Så er vi fremmesæt. Hjem, kære hjem. Olef, musiklæreren var helt fantastisk. Jeg spillede guitar og skrev sange, og havde en skøn jazzlærer fra Ghana, Dr. Opungi. Hun gav os et instrument, der lavede frugt. Senere giver jeg et nummer på en melon. Og jeg, som troede, at mad kun var noget, man spiste. Jeg har så meget at lære. Det er bare så sejt sæt. Nå, men du den far, der leg... vent. Oliver, jeg har ikke set hinanden i en måned. Vi har ikke set hinanden i en måned. Så ved du, hvor meget jeg har savnet Oliver? Jeg bærer dine tasker ovenpå og finder på et svar. Det er helt utroligt. Du virker så forandret. Og forresten, jeg elsker baskassen. Den har min værelseskammerat lavet. Hun er en fantastisk oboist fra Holland. Vidste du, at de kommer mayonnaise på pomfritter derovre? De er så sofistikerede. Præcis, ikke? Der var så mange seje, kreative børn, der ændrede min måde at tænke på. Nå, men min bilferie med familien var også en øjenåbner. Virkelig? Ja, jeg lærte, at hvis man har kørt 120 km uden at høre armbrudtelyde, så har man glemt sin bror på en benzintank. Hører jeg lyden af ma petit frites? Far, mor, du er hjemme! Hvordan var Frankrigsturen? Revolutionerende. Kunsten. Tøjmoden. Joie de vivre. Amerikanerne elsker at arbejde. Vi elsker at leve. Vi? Du blev født i Indiana. Ja, og det er Midtvestens Paris. Jeg savnede dig, mon frépé. Der er kun gået en måned, men du ser ældre ud. Jeg føler mig ældre, farmor. Det var lejren. Den ændrede mig. Kom så, Olive. Jeg skal høre alt om din bror og hans sammenbruttelyd. De kom desværre ikke kun fra armen. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.